Martinus åndsvidenskab bliver også omtalt som det evige verdensbillede. Og det her med evigheden, det er i virkeligheden ryggraden i hele Martinus' lære. Og Martinus tager altså udgangspunkt i evigheden og uendeligheden. Og inden for den teoretiske fysik, der er man på jagt efter teorien om alting. Man prøver at finde en formel, som kan forklare alting. Den skal forene tyngdekraften, de elektromagnetiske kræfter, de svage og de stærke kernekræfter. Einstein brugte halvdelen af sit liv på det, og i dag arbejder man i streng teorien med det. Men da jeg hørte om, at man i den teoretiske fysik ledte efter teorien om alting, så tænkte jeg ved mig selv, jamen, Martinus kosmologi, det er jo teorien om alting. Og det skrev jeg også lidt om i min bog Martinus, Darwin og intelligent design, som udkom i 2007. Martinus, han tager udgangspunkt i, at alt, der eksisterer, kan man ikke opleve på én gang. Man kan ikke opleve alle kontraster på én gang. Det kan ikke både være koldt og varmt på én gang. Man kan ikke både være alene og have selskab på én gang. Martinus siger, hvis man tager alle eksisterende fænomener og lægger sammen, så bliver det til et noget, der ikke kan sanses. Og man kan bruge de her eksempler. Hvad nu, hvis man tager alle tallene? Men altså også med modsat fortegn. Hvis man tager minus 1 og plus 1, minus 2 og plus 2, hvad bliver det så, når man lægger det hele sammen? Så bliver det jo 0. Ja, så ser det ud til, at det er ingenting. Men i virkeligheden, så er det jo alting. Og Martinus bruger jo også det her eksempel med farverne. Det hvide lys, det er jo farveløst. Men hvis man spalter det ud, så indeholder det jo alle farver. Det er bare for vores sanser, er det ingenting. Men dette nullet, dette hvide lys, dette evige element, det indeholder alt. Det er bare ikke tilgængeligt for sanserne. Vi kan ikke opleve alting på én gang. Man må spalte det ud i dets enkelte dele, og så kan man opleve en del af gangen. Og alle levende væsener har et sådan et evigt, uforanderligt, stabilt evighedselement i sig. Og dette evighedselement, det har altså en evne til at opleve livet, og det har en evne til at give sig til kende i livet. Og vi lever jo i en verden af skabte ting. Vi har en skabt krop. Vi lever i verden af skabte fænomener. Men siger Martinus, bag alle disse skabte fænomener, der findes der jo en skabe evne, og der findes en skaber. Og Martinus mener således, at det levende væsen, det er naturligvis en enhed, men det indeholder faktisk disse tre dele. Det indeholder en evig, uforanderlig kerne, jeg, som er et rent evighedselement. Det opleves som et hvidt felt, som ingenting, men i virkeligheden er det alting. Og det er det, vi selv oplever, når man siger, jeg spiser, jeg går, jeg tænker, så er det ens evighedselement, man refererer til. Dette jeg, det er skaberen, og det har så en skabeevne, og i virkeligheden så har vi også været med til at skabe vores egen krop, da det skabte resultat, og vi har også været med til at skabe vores egen bevidsthed. I geografien, der bruger man landkort for bedre at kunne forklare det, og Martinus har tegnet symboler for bedre at kunne forklare sin åndsvidenskab. Og vi skal nu se på et symbol, som er symbol nummer 4, og Martinus har givet det titlen Vejen mod lyset. Og vi ser her til venstre mineralriget med indigo farve. Her med den røde farve ser vi planteriget. Den røde stjerne skal blot symbolisere, at dette er indgangen til planteriget. Og via kødædende planter går man så ind i dyreriget. Den orange stjerne symboliserer begyndelsen af dyreriget. Og vi ser så en orange stjerne her, og vi ser jordkloden ovenover. Det symboliserer det trin, som jordmenneskene er på i udviklingen i dag. Og med den grønne farve, der går bagud, der symboliserer Martinus naturvidenskaben. Den kan undersøge den fysiske verden. Den kan undersøge mennesker, dyr, planter, mineraler, kemikalier. Og det bliver undersøgt med intelligens. Men den kan kun anerkende det, som kan måles og vejes af fysisk vej. Hvis en ting ikke kan måles og vejes af fysisk vej, så eksisterer den ikke ifølge naturvidenskaben. Men der findes også en anden gren, som er filosofi, og Martinus taler om, at når intelligensen også bliver suppleret med en udviklet følelse, så begynder det at åbne for intuitionen, som er en højere sanse evne. Og derfor kan altså også filosofer og højt udviklede mennesker også have nogle idéer om, hvor udviklingen går henad. Men ellers så siger naturvidenskaben, at udviklingen er styret af tilfældigheder,
og derfor kan vi ikke vide, hvor den går henad. Men Martinus mener, at udvikling er som en ensrettet gade. Vi kan være meget sikre på, hvilken vej udviklingen går. Den går kun mod fuldkommenhed. Hver gang man har oplevet noget, så har man udviklet sig. Hver gang man har gjort en erfaring, har man udviklet sig. Hver gang man har trænet og øvet sig, så har man udviklet sig. Jeg har lige i fjernsynet set, at nordmanden Magnus Carlsen er blevet verdensmester i skak. Hvordan bærer man sig ad med at blive verdensmester i skak? Der er kun én vej. Træning og øvelser og studier. Han var allerede et stort geni som barn. Som 10-årig spillede han remi mod verdensmesteren Kasparov. Hvordan kan man være sådan et geni som allerede som barn? Jamen der mener Martinus, han har øvet sig i tidligere liv. Og det vi ser på symbolet her, det er så, oven over det skabtes verden, findes der det, Martinus kalder skabeevnen. Det er overbevidstheden, eller det er moderenergien. Bag det skabte har der været en evne til at skabe det. Og der er altså også en skaber, som har en skabeevne, som har frembragt et skabt resultat. Og vi fremstår jo i en skabt krop med en skabt bevidsthed. Så sådan en søjle her kan altså symbolisere et levende væsen. Og i et levende væsen er der skaberen, skabeevnen og det skabte. Men dette evighedselement er også et lager for information. Hver gang man har trænet og øvet sig, har man lavet et talent. Og en sådan talentkerne kan man lære i overbevidstheden. Martinus taler i symbolbogen lige frem om, at det er super mikrokosmiske strukturer, hvor man lærer information. Jeg synes jo selv, det er interessant i dag med nanoteknologien og computerteknologien, hvor man også når frem til af fysisk vej at kunne lave enorme informationsmængder i små mikrokosmiske strukturer. Og det gør så, at alt det, man har lært, alt det, man har erfaret, alt det, man har oplevet i tidligere liv, går ikke tabt ved kroppens undergang. Det kan altså overføres og gå videre. Og her ser vi så en gul stjerne, og det er indgangen til det rigtige menneskerige. Vi er endnu halvt dyr, halvt mennesker. Vi lever jo i en verden, hvor vi er meget egoistiske, og vi tillader, at nogen er meget rige, og nogen er meget fattige, og vi sørger for os selv, og der er krige og kriser, og mord og bomber og så videre. Så vi er stadigvæk halvt dyr og halvt mennesker. Men vores erfaringsdannelse gør, at vi er på vej mod et rigtigt fuldkommen menneskerige. Og ved indgangen til det rigtige menneskerige, får man en stor bevidsthedsudvidelse. Martinus siger, at det starter med, at man i et liv kan få nogle kosmiske glimt, man kan få en indsigt af åndelig vej, af intuitiv vej. Og til sidst så får man altså en permanent kosmisk bevidsthed, hvor man får intuitionen under viljens kontrol. Og Martinus siger, at han har ikke fundet på noget, han har ikke tænkt noget, han har ikke lært og studeret noget. Han siger, at han har haft en fuldt udviklet intuitionsevne, som er en ny kosmisk sans, der har sat ham i stand til at sanse en kosmisk virkelighed bag den fysiske. Ligesom vi kan se en bil, en cyklist, en fodgænger i gaden, så kan Martinus se evige love, evige principper og den åndelige verden. Så på den måde så er Martinus værk videnskab, fordi videnskab skal baseres på sansning. Og Martinus værk er skabt på basis af intuitiv sansning. Og han siger selv, jeg er et levende bevis på, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv. Men det er lidt svært at kontrollere ham og kigge ham i kortene, for jeg kender ikke andre, der har kosmisk bevidsthed. Men så har Martinus lavet kosmiske analyser, hvor han argumenterer logisk for, at det må være sådan, som han har oplevet. Han har oplevet den evige sandhed, den absolute virkelighed, og beskriver den så i sine analyser. Og der kan vi jo så bruge vores egne erfaringer og vores logik og se, om der er overensstemmelse. Men det Martinus har gjort, det er, at han har skrevet om livets struktur og hvordan livet fungerer. Og her på dette symbol har vi altså fået et indblik i, at noget af det vigtigste, det er en udvikling. Og Martinus kan sætte det hele på så simpel en formel, nemlig som meningen med den fysiske verden er udvikling. Og vi har personligt, fordi vi er evige væsener, har vi selv engang været mineraler. Vi har været planter, vi har været dyr, vi har selv været med i hele udviklingen. Meningen med den fysiske verden er udviklingen af en fuldkommen bevidsthed. Det er udviklingen af en kosmisk bevidsthed, og man kan faktisk sige, at så har man fået Kristus bevidsthed eller Guds bevidsthed. Så er man blevet et fuldstændigt alkærligt væsen.